Nu er jeg bange for, at Jakob og Mikkel gjorde mod os. Nå ja. Det var så sjovt. Jeg ligner en glad dag. Jeg tør ikke rigtig sige noget, fordi min stemme er meget irriterende på folk. Du mener, at du sætter filmen Nu? Kan ikke så kunne komme et sted? De laver nada. Kæft, de keder så meget. Hvorfor laver hun lille stykker? Hvor er det langt ud. Ej, min maverumme er sindssygt. Det kom med på båndet. Det bliver holde lidt sko på. De irriterer nemlig små, ja. Se, hvor meget de keder sig. De kigger lige. Jeg lægger mærke til det. Markus, nej, griner mig. Hun kan ikke høre mig på det der. Hun tror bare, det er dig, der så sådan en snak. Så står jeg sådan. Så sidder de i spillespillet. Yes, de keder så meget. Altså, de har fri. Hvad venter de? Når de venter med på de andre drenge. Skal de over på døveren og spille fodbold? Nu har de været væk 5. Nu er Markus rejser. Der er ikke noget værre end folk, der griner sådan her. Uden at sige noget. Jeg har taget lige en virkelig sjov stilling. Ja, de derinde. Ja. De er det, de er. Det er en forholdsvis lang film, 2,5 minut med scener. Eller vi skal filme, hvor lang tid de gør det. Og så ikke for mig, så vil jeg sige, by the way, jeg har siddet der en halv time i forvejen. Ja, Asger, jeg har fundet den der mose. Jeg har lægget den på min plads. Ja, jeg har. Ja. Den lille uviser sig nu. Det er perfekt, skal lave det Det er ret sjovt. Hvor laver du egentlig mig? Undskyld. Det går lidt galt. Jamen, i går havde jeg travlt, fordi der skulle jeg lave en ny til Anne-Sophie og sådan noget. Hun havde jo allerede en. Jamen, jeg skulle lave en ny layout. Jeg skal nok lave en. Du skal lave en, så du skaffer mig en hel masse venner, og så giver mig koden. Ja, præcis. Hun bruger den helt vildt meget. Hun skriver til alle mulige. Ja. Laura. Laura. På MySpace. Ja. Og det kunne være ret sjovt, hvis de kiggede herop om lidt, så vi et kamera op til ham. Jeg begynder at sætte ham sådan her vinker. Jo. Okay.